Så, jeg filmer dig. Og i dag, mor, hvorhen er vi? Vi er på Kreta. Og vi er i Kreta, og jeg har lige fået nogle fodboldparker. Jeg har lige åbnet den ene, og der ligger 2 mere. Og jeg tænker, vi åbner den baglæns, og jeg kan se, at det her er... Er det World Cup? Ja, det er World Cup. Vi åbner World Cup. Det står lige heroppe i hjørnet. Det er World Cup. Det er en for USA. USA. Og så er der sådan en her. Jeg kan godt lide bagsiderne. Prøv at se, hvor meget de glemte. De er så fede. Ja, men jeg håber ikke, de er fake. Nej. Wow. Uanset hvad, så er der jo fodboldspillere på. Sejt. Og der er en stjerne. Kom, skynd dig lidt. Prøv at se, der er en stjerne. Fordi det så virker den her ikke, men den kan ikke filme uendeligt. Hvem var det? Nu skal jeg lige have Det med. ved jeg ikke. Her. Og en fra Danmark. Danmark nummer 5. Sejt. Spanien. Spanien. Wow. Det gør jeg. Sejt. Ja. Ronaldo. Må jeg se. Ronaldo fra Portugal. Sejt. Ronaldo og fra Portugal. Og så har vi det her. Jeg synes, det er et ret mærkeligt land. Ja. Jeg ved ikke. Kazakhstan måske? Jeg ved det ikke. Og det var alt for den her video, og jeg håber bare, at I nyder den. Og så er der ikke andet end at sige ender. Vi ses i næste video. Hej hej.